Nu skal vi igennem en kæmpe, kæmpe, kæmpe projekt her. Kæmpe albumanmeldelse. Yes, vi skal nemlig kigge på Doja Cat. Hun har lige lavet et nyt album, der er Hot Pink. Og det bliver simpelthen nødt til at snakke om, fordi Doja Cat, hun er en ret interessant kunstner overall. Hun fik ligesom sit gennembrud med at have sådan en meget internet-agtig stil med singlen Moo, hvor hun jo... Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. Lyder hooket, hvor hun lidt, som er lidt... Sangen handler lidt om, at hun føler sig mere som en... Som en lidt slatten, doven ko, der ikke rigtig har lyst til at knalde med mere, end hun føler sig som en fræk mis. Måske 80-90% af al hendes musik handler om sex. Ja. Og hun er lige kommet ud med det album, der hedder Hot Pink. Men vil jeg bare sige... Men hun... Det er jo rigtig alt meget her, det handler om sex, men hun har også bare en enorm karisma og enorm meget personlighed og sådan en glimt i øjet, ja, som jeg er rigtig, rigtig, rigtig tosset med. Ja, vi har snakket om hende før på programmet, og hun er jo en pissedygtig musiker, og hendes musik er jo, ligesom det her, du siger, den er lidt internet-vibe på nogle sange, og sådan meget underholdende og meget sådan lol. Mm. Og så er der sange, som er meget, især det her album, som er meget poppet. Og så har man også, og så er hun faktisk også en ret dygtig rapper. Mm. Så det er sådan lidt den her pop, trap, hip-hop, internet-lol. Hvis, en karismatisk ung kvinde, som har masser af talent. Ja, hvis Nicki Minaj, hun var 15 år yngre eller sådan noget, ja, og var meget mere internet-agtig, så ville det være Doja Cat. Mere in tune med shit, der foregår. Og mere sjov, ikke? Og mere sådan... Vildt sjov. Hun kunne jo lige så godt være nærmest sådan en eller anden YouTube-personlighed. Ja. Eller sådan en eller anden, ja, som tæller sig lidt på internettet. Lige præcis. Hun er meget, meget karismatisk og meget grineren. Men endda skal vi ikke bare lige hurtigt spille et af sangene fra pladen. Den første sang. Jo. Den der hedder Cybersex. Og så kan vi snakke lidt om det. Yes. Cramped up, swipe right cause he's thick and he handsome. Love a sneak peek when you're free, can we cam up? No shots at the screen, put your hands up. Make a pop in your face. Cybersex, den lyder første sang. Lidt ligesom Nicki Minaj, ikke? Lidt på den her sang, ikke? Den der måde at rap på, den er sådan lidt der karikerede, animerede måde der. Den er sådan meget sådan, hvad siger man, paroderende. Der ved jeg ikke, hvilken ord du prøver at lede. Hun laver sådan en parodi, eller har sådan en... time persona og sådan gør noget ud for det, og det kan man også godt høre på, hvad sådan Warm Bite, som er radikalt anderledes for den her eller sådan, hvor den er sådan lidt mere spansk inspireret eller sådan, ja. Men den her sang kan jeg faktisk meget godt lide i forhold til så meget andet af pladen. Vi har den her super steamy sang, må sige, meget meget seksuel. Handler lidt om internet erotik, sådan lidt mellem to mennesker. Hvis jeg skal prøve at sådan beskrive det sådan lidt mere, hvad kan man sige, sobert. Og Doja's personlighed passer jo enormt godt til det her emne. Det her tema, ligesom, ikke? Og så er det også, det er sådan en ret originalt måde, ret original måde at lave en sang på, eller sådan en ret originalt tema, ikke? Som jeg godt kan lide. Du snakker stadig cybersex? Jeg snakker stadig cybersex. Okay, lige specifikt den her sang, ikke? Ja. Og bare i omkødet, hvor hun synger sådan noget, let's break the internet, sådan, hvor det bare det er sådan bare voldsomt seksuelt. Men det er ret sjovt jo, fordi hun har den her ironiske distance til det også, føler jeg. Og hun gør det med et blink i øjet. Hun har en karisma, og noget, der gør, at det ikke bliver lige så partaget. Ja. Hvad hedder Louis? Er det her din mand? Okay. Men, Hot Pink, lad os lige prøve at snakke lidt om den. Ja. Fordi at jeg synes, det her, det er... Jeg synes, at hun træder lidt væk. Jeg synes, Doja Cat træder lidt væk for det, hun egentlig er rigtig god til på det album. Fordi det er et meget poppet album. Ja, meget poppet. Meget, meget poppet. Og det er slet ikke noget med at gøre med, at hun ikke er en dygtig sanger, for hun er rigtig dygtig hun til at synge. Hun kan godt synge i hvert fald. Hun kan i hvert fald rigtig godt synge. Og hun har en god klang og en god attitude, og hendes produktioner på albumet her falder meget godt i hak med hvad det er, hun laver. Men det er som om, at det alligevel bliver trådt en lille smule ved siden af. Og det er måske på grund af den manglende hip-hop, eller den manglende rap, eller sådan den lidt mere sådan originale Doja Cat, vil jeg måske sige. Ja. Og det har han, altså så den sidste sang på albumet er også Juicy. Ja. Og det er jo en
all-time Doja Cat classic, og hvis, ja. hvis man hører hele albumet igennem og hører den til sidst, så kan man godt bare ære sig over, hvad det er, man har hørt, fordi at Juicy er alt for god til et album. Mellem Juicy og Cyber 6, er der en masse sange, som ikke er på desværre lige så højt niveau. Mm. Jeg tror også, sådan en sang, som ikke er på pladen, den hedder Tia Tamara, som er featuring Rico Nasty. Altså, hvor de to, den er ikke på den her plade. Mm. Men det var sådan en af de sange, hvor jeg sådan, at der blev virkelig forelsket i den her, i Doja Cat, i den her karakter, som hun også er, ikke? Og hele det her univers. Jeg synes, det var simpelthen så fantastisk. Men det er også sådan et hårdt trap banger sang. Og den er du slet ikke, den kan du ikke finde. Den er slet ikke at finde på tracklist noget, der minder om det. Mm. I hvert fald ikke rigtigt. Og jeg var mig også over lidt, at hun egentlig ikke har nogle flere kvindelige rapper som features. Det kunne hun godt have. Altså, det kunne det godt bruge lidt hister her. Du kunne godt have en Megan Thee Stallion, eller en Rico Nasty, eller en eller anden. Sådan lidt mere rowdy type. Så det ikke helt bliver så... Ja, albumet hedder Hot Pink, men så det ikke helt bliver så lyserødt. Altså, ja. Alligevel. Fordi jeg føler også, hun har den der side af sig, som er meget mere rå. Jeg føler også, at kollapsene generelt er lidt dårlige. Ja, og det også. Altså, vi har Smino for eksempel, som jo er en sindssygt god rapper. Ja. Og jo også var med på meget at have det seneste album med Dreamworld, ikke? Mm. Og alle boysene, ikke? Ja. Det er Cola Jet og sådan noget, hvor den var fucking god, ikke? Og så er der, det handler med på sangen Won't Bite, som er måske den mest irriterende sang. Ja, den er virkelig ikke, den er virkelig dårlig. Og så er der Like That med Gucci Mane, lidt længere nede på tracklisten. Og jeg vil egentlig sige, at Gucci Mane, featuren er okay. Det taler ikke rigtig ud af themet, og sådan, det passer meget godt ind, men det er seriøst fucking kedeligt, at Gucci Mane er med på det her track, og ikke ligesom har noget, det skal op med. Det er som om, at de her features, de bare med for at der står, at der er features, fordi at de har slet ikke deres egen vibe eller noget, det skal op med overhovedet, synes jeg. Ja. Og det synes jeg er kedeligt. Og jeg har også en ting at nævne til de to features der. For det første Smino. Jeg kan også rigtig godt lide ham, og jeg kan faktisk ikke forstå overhovedet, hvad det er, han har gang i på den track. For han prøver ligesom sådan at lave en efterabning af det Doja, hun gør på sit vers og omkører lige inden. Og det giver overhovedet ikke mening, fordi hun har jo den her sådan lidt skingre, nasale vokal, og han er jo meget mere sådan rapper, siger jeg, men ikke rigtigt. Så han prøver ligesom at efterlige hende, hvilket overhovedet ikke giver mening, og det lyder simpelthen så forfærdeligt. Og det er sådan, ja. Ja. Jeg ved ikke, Gucci Mane, og den sang, Like That hedder den, Gucci Mane, det er jo på en eller anden måde match made in heaven mellem de to. Ja. Men desværre er potentialet bare meget større, end sangen ligesom ender med at blive. Det er gået helt i vasken. Du skal seriøst lige sætte dig ned og tænke dig om. Jeg savner noget originalitet. Ja. Jeg savner det, der gjorde Doja Cat til Doja Cat. Det var nemlig originaliteten. Ja. Og det synes jeg måske også er noget af det, som i hvert fald, og også generelt, men i hvert fald i hiphop, der handler det sygt meget om originalitet og autenticitet, og det der med at være real og sådan noget. Ja. Og det der med at have noget og diske op med, og som rykker. Og det gør det her album bare ikke. Og hvis du spørger mig, Anton, det er faktisk sjovt, du spørger mig, hvilke sange burde ikke være på det album? Jo. alle sange over Like That med featuring Gucci Mane, alle sange, der over det, så det er Say So, Bottom Bitch, okay, ikke Rules. Jeg kan godt lide Bottom Bitch, den vokser meget på mig. Won't Bite og Cyber 6. Det synes jeg, alle sammen godt ikke behøver at være på det her track, på det album. Altså, jeg kan godt lide den der Bottom Bitch. Det var, det var den første single, og det er Georges forsøg. Der synes jeg netop, hun er går lidt ud af sin comfort zone, hvilket jeg synes er meget fedt. Jeg tror, i allerførste, jeg hørte den, der synes jeg var så irriterende, fordi den lyder præcis ligesom den der Lucid Dreams med Juice WRLD. Du må ikke engang nævne det. Nej, og det synes jeg var vildt ærgerligt. Ja, og det er stadigvæk, sangen er stadigvæk meget et rip-off. Men jeg synes faktisk alligevel, at selvom sangen er sådan meget rip-off-agtig, så kan Doja eksistere rigtig fint i det der univers. Det der sådan SoundCloud-sad-rap-ting. Men det er heller ikke, fordi hun ikke må lave pop, vel? Fordi så har vi Talk Dirty, ikke? Og så har vi Addiction, som jeg synes er to stærke sange, for eksempel. I hvert fald til forhold til resten af tracklisten. Og de synes jeg sagtens kan være der. Og det er slet ikke fordi, at man ikke må udforske noget nyt. Men hvis du for eksempel tager de sange, jeg lige har nævnt, og så fjerner dem, så har du jo en masse, altså så måske bare kalde den EP i stedet for, så har du en masse variation mellem de der tracks. Du har noget pop, og du har noget lidt mere hiphoppet, og du har fusion mellem der, du har lidt med Doja Cat ID. Og sådan, jeg synes, det er et flot album. Det synes jeg også. Og jeg synes også bare, at mange af sangene, altså sådan en sang som... hvad var det for en, jeg tænkte på? Den der, som er sådan lidt funky. Er det Say So? Ja, Say So. Ja, Say So. Hvor hun gør sådan et forsøg på at være sådan lidt funky, men det er svært bare... Hendes personlighed forsvinder helt i det der. Ja. Altså, det giver slet ikke mening. Og det var også bare, da Hot Pink kom ud og sådan noget, tænker, yes,
nu skal vi have meldt Doja Cat. Ja. Hun er fucking nice. Ja. Jeg fucking elsker hende. Ja. Og så og så simpelthen blive så skuffet så hurtigt. Det synes jeg var mega ærgerligt. Ja. Det gør mig ked af det. Det gør mig altså ked af det. Der er faktisk en sang, som jeg godt kunne lide, som var ny. Fordi dem, som jeg godt kunne lide, det var nogle sange, jeg havde hørt før. Ja. Men den sang, der hedder Shine. Sang 10. Ja. Det er sådan en, det er bare sådan en trap banger, hvor den har en lidt mere den der Tia Tamara-agtige vibe kørende der, hvor at Doja ligesom snakker ligesom om alle de perler og diamanter hun har og sådan er sådan lidt blærøvsagtig. Og det kunne meget godt lide. Men det er også måske sådan lidt back to basics, altså ja, sådan lidt. at man ikke prøver at lægge for meget storytelling eller alt muligt mærkeligt ind i det, som jeg måske føler det var tilfældet med Won't Bite. Ja. Altså ja. Det blev lidt for komplekst, lidt for stor mundfuld. Ja. Og det gjorde bare, at opgaven ikke rigtig kunne løftes. Men altså, jeg har jo faktisk i forbindelse med den her album, fundet på, jeg ved ikke, om det er mig, der har fundet på det, eller om det er noget, der findes foran, men jeg har i hvert fald fundet på mit eget begreb, som jeg tænker mig at bruge fremover, hvad med albums. Og det her album, det er det, jeg kalder et pick and choose album. Ja. Og det kalder jeg det, fordi det er et album, hvor der ikke er et større narrativ, der er ikke rigtig noget plot, og der er ikke rigtig nogen grund til at høre det fra ende til anden. Men der er nogle gode sange på, så du pick and choose bare lige nogle sange, du putter på din playlist. Og så smadrer du dem bare, indtil du ikke gider at høre dem mere, og så hører du noget andet. Det er rigtigt. Det er et pick and choose album. Og det er Hot Pink. Ja, det er rigtigt. Og hvad hedder det, hvis når der lige pludselig nogen, der ringer fra alle mulige aviser og sådan noget, og begynder at sige, hvem er det, der har fundet det der pick and choose? Vi bliver nødt til at opdatere terminologien. Vi har brug for en eller anden kompetent person, der kan fortælle noget. Hvem er det, der fundet på det? Så bare sig, at det var mig. Pick and choose albums. Ja. Men skal vi lige prøve at spille ind i sangen, som vi godt kunne lide? Skal vi så prøve at spille... Ja, så prøve at spille Shine, eller så prøve at spille Addiction. Vi spiller Shine. Bright diamonds on shine, should be legally blind. This smile, pearl white diamonds on shine, forever can't find them. Shine, dun, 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 dun. Fucking mind, I ain't got time. Dick was hella mean. Slipped in some nice. Skating on my rings. Slipped on some ice. Diamonds on shine should be legally blind. Yeah. Det er sådan lidt den internet ting, ikke? Det var totalt Doja Cat. Ja, det var ret sjovt. Doja Cat. Og der er det, der har hun lidt den der flavor igen, som er enormt fed med hendes karisma og hendes personlighed og alle de der ting. Men det er også fordi, jeg synes, Doja Cat er måske sådan lidt en... Hun er jo ikke en rapper, og hun er jo ikke en popsanger, og hun er jo ikke et internetmenneske. Hun er sådan en blanding af alle de tre ting, ikke? Og det er også bare det her med... Altså, nu hørte vi jo lige sangen, og man kan jo tydeligt høre, at det er super flot produceret. Ja. Og alt på det... Altså, men det er også bare, når vi er på det her niveau her, så lyder alting skide godt, og det gør det bare... Og så bliver man bare nødt til at have nogle andre parametre at måle på, ikke? Ja. Fordi at det hele, det lyder jo fint. Ja. Men hvor intrigued er man? Men jeg føler også bare, det hele lyder fint, men der er ikke noget, som sådan rigtig stikker ud. Nej. Der er ikke noget, som sådan rigtig... Wow, det der øjeblik, eller wow, den der sang, det der omkørsel, wow, det var sindssygt. Der er ikke rigtig nogen one-liners, der er ikke rigtig nogen sådan... noget, der er super memorable... Ja. Og det er et super flot produceret album, whatever, som bare sådan skøjter lidt hen over de samme temaer. Ja. Og jeg synes godt, at Doja Cat, hun kunne have udviklet sig lidt inden for nogle af de felter, hun allerede har kørende, eller nogle af alle de bolde, hun har i luften, og sådan vredet dem lidt mere, vredet kluden lidt mere. Ja. Og det betyder ikke, at der ikke må være variation stadigvæk. Og jeg ville godt have set måske, at der var lidt mere sårbart også. Altså, ja. Der er tit nogle af de her sange, som meget af det her sange handler om sex og seksualitet, og forholdet mellem køn, og det her med, at hun gider ikke at lyves til. Hun gider, altså, du ved, fuck me, but don't fuck with my emotions, siger hun egentlig i sangen. Ja. Og, sådan, og det synes jeg er en ret real ting at sige, og, og det var også det med, at hun er en kvinde rapper i gamet, som gør, at man har et andet perspektiv på det her med sådan sex og samvær, ikke? Og det synes jeg er fedt. Men og det er slet ikke, fordi det behøver at handle om sex, men jeg synes bare godt, at der kunne være sådan lidt mere sårbarhed nogle steder. Og det handler ikke om, om hun er kvinde eller ikke er kvinde. Det handler bare om, at det kunne være fedt ligesom at tage del i en kunstners følelsesmæssige spektrum, andet end bare at snakke om, i stedet for at ramme lidt på overfladen af det. Ja. Og der er jo alligevel nogle emner, hvor hun har været lidt sårbar omkring det, men det har stadigvæk været på en humoristisk måde, med en vis afstand, og sådan med det her sådan påtaget lidt lol-agtige attitude. Og det ville jeg godt sådan have sådan... har været for uden, altså lidt mere, ikke? Ja. Men hun er super dygtig, hun har bare ikke lige rigtig ramt den her. Ja, altså. Det er også, det er enig med dig i.
Og jeg synes, vi skal prøve, inden vi lige slutter helt af, så skal vi lige spille Juicy, fordi at... Det er den bedste Jojica-sang nogensinde. Den er vel god. Det er en af mine yndlingssange. Men det, der også er med Juicy, det er, at det er jo ikke en ny sang. Den kom jo faktisk ud på hendes sidste plade også. Ja, altså deluxe-versionen. Jeg forstår det ikke helt. Så det er sådan lidt dovent måske, at hun bare har proppet den ind der til sidst. Men det er vel for at give den noget mere... Men Juicy, det tror jeg måske er på min... Kommer til, du ved, på slutningen af året, så kommer Spotify ud med din mest hørte sange. Og jeg har 100 på, at Juicy kommer til at være på min top 10. Altså, jeg har hørt den så mange gange, og jeg elsker den. Ja. Det er sådan en sang, man, altså selvom vi to er to lidt ranglede fyre, så det er sådan en sang, jeg får lyst til at ryste røv til. Ja, altså sådan 100%. Men lad os få spille den. Ja. Ej, mand, lad mig bare. Det ser godt. I keep it juicy, juicy. I eat that lunch. She keep that booty, booty. She keep that plump. That natural beauty, beauty. Siger, folk vil gerne vide, hvor lang tid det tager for mig at hive de her bukser op, men jeg har brækket en fingernegl og lidt ekstra for at få hivet de her bukser op. Fordi den her sang handler jo bare om at have en fed juicy røv, jo, og det er jo perfekt, jo. Seriøst, jeg er så ked af, at jeg ikke har en stor fed juicy røv, som jeg kan tro ikke med. Keep it juicy, juicy. Eat that lunch. Altså, jeg har lyst til at fucking, jeg ved det ikke, starte til pole dancing eller sådan noget. If you can see it from the front, what you see from the back. Jesus Christ, sådan der. Altså, ja, det er fantastisk, den sang der. Ej, men jeg skal lige have 2 sekunder. Ja. Men skal vi ikke bare det her det er jo faktisk essensen af, hvad Doja Cat kan, og hvornår hun brillerer. Og det behøver ikke at lyde præcis sådan her, men det er bare det her vibe med, at det er sexy, det er lækkert, der er lidt rap, der er lidt sang, og der er originaliteten og det tykke internet i det. Er det det, der gør Doja Cat til Doja Cat, og den holder bare ikke på Hot Pink, så derfor har jeg givet Hot Pink 5 ud af 10. Okay. Måske 4,5. Jeg har skrevet 4 til 5 ud af 10 også. Ja. Godt. Så der var vi meget enige. Men altså, stadigvæk, man skal altså ikke don't write this young lady off, fordi hun nej, kan helt klart noget at byde på. Det er et pick and choose album. Ja. Men man hører noget mere Juicy, og så turn up. Og så hører Tamara og Mu, og nogle af de features, hun har på. Ja, og så kan du egentlig også godt bare gå ind og høre fucking Shine, eller Addiction, Talk Dirty. Altså sådan, det er pick and choose album, og der er altså nogle sange her, som er ret gode. Vigtige. Nej. Nå. Skal vi lige spille en sang, og så gå videre? Ja. Skal vi spille... Så spiller jeg lige Move, fordi nu har vi snakket så meget. Okay. Har du hørt den her, Louis? Jeg skal lige have Louis Verdict bagefter. Ja. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. I'm not a cat. I don't say meow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. I go moo. Moo. Ja, det er basically bare det. Sådan en sang er. Hvad synes du om den, Louis? Det er en parodi. Er det ikke? Jo, det er ligesom sådan en... Det er en internet-joke eller noget. Det er ligesom en internet-sang. Det er ligesom det, der er så fedt ved hende. Første gang, jeg hørte Doja Cat, det var fordi, jeg så en meme på nettet, hvor at der var en mere at 3 a.m. og så var det der, så den der musikvideo, som er sygt dårligt lavet med Doja Cat. Hun har lavet den på det der, den der app, man har på sin Mac, den der fotobooth, eller hvad den hedder. Ja. Så kan man ligesom komme en eller anden baggrund på, og så har hun bare sådan noget kopletter på baggrund, og så har hun ligesom gået ind og danset og sådan noget. Det er den der sygt dårligt lavet. Jeg tror, jeg har set den der Genius. Fordi den blev mimet rundt hårdt. Ja. Det var en kæmpe meme. Det er fucking grineren, ja. Det var sjovt. Det var sjovt. Så har hun så meget at byde hun har mange, hun har mange facetter. Ja. Men det var Doja Cat. Nu skal vi snakke med hende.